Velkommen til Onsdagstanker. Vi er Camilla, 60 år, Schrøder og Per Silberg Hansen. Og vi undersøger, hvad det er, at der er for spørgsmål og dilemmaer, der former sig inden for ledelse af cybersikkerhed. Og i dag der skal vi ud i et lidt specielt landskab, fordi vi skal ud og snakke om AI, og hvor det bevæger sig hen. Hvor meget tager det overhånd og styring, og hvordan laver man en god sikkerhedsledelse i AI? Hvad betyder det rent faktisk? Det er jeg rigtig spændt på. Og i dagens anledning, så er vi jo på besøg igen, og nu er vi på besøg hos dig, Pernille Geneser, som du bevæger dig inden for IT-ledelse. Du er interim CIO, og du bevæger dig også inde i bestyrelsesfeltet som bestyrelsesprofessionel. Og også vi skal snakke om temaet AI i dag. Men inden vi går i gang, så tak fordi du kom. Kan du lige sætte på dig selv? Jo, og tak fordi jeg måtte komme. Det vil jeg også gerne sige. Det er spændende, Per. Ja. Hvem er Pernille? Det er et stort spørgsmål, men jeg har vel turet de fleste store jyske virksomheder, som enten applikationsudviklingsansvarlig eller CIO, og har nu fornøjelsen af at blive selvstændig som en form for strategisk digitaliseringsrådgiver. Tillykke med det. Og det er fedt. Ja. Det er super spændende. Ja. Lige nu er jeg her som interim ved DLG. Og det har været en kæmpe fornøjelse at hjælpe ledelsen her med at prøve at lave en plan for, hvordan kommer man videre, hvordan understøtter man den store digitaliseringsrejse, de har med. Ja. De har sådan et transformationsprogram, der hedder Region. Ja. Før det her, der var jeg ved Startgruppen, og så har jeg været ved Bestseller, som siger jeg jo, og ved Eko. Vi to kender hinanden fra både Bestseller og Eko. Vi har været sammen, ja. Jysker og Eko. Jamen altså, det er jo nogle spændende virksomheder. Ja. Super spændende virksomheder, og man lærer jo rigtig meget om retail, logistik, supply chain, volumen. Yes. Og det hjælper også, at man har den her baggrundsviden, når man er ved DLG, for det er også handel. Det er bare med korn og foderstof, det er med energi, strøm og olie, gas, det er byggemarkeder, og det er foderstofblandinger. Så det er et konglomerat. Stor biks. Ja. Men en rigtig god virksomhed. Det kunne jeg anbefale at søge jobs. Det kunne lige den med. Ja. Ja. Men fedt, at vi måtte komme ud, Pernille. Og også, det er dig, der har valgt emnet til i dag. Ja, og det interesserer mig rigtig meget, ja. Ja, og det er super fedt. Og meget aktuelt emne, kan man sige. Meget aktuelt. Så. Jeg er faktisk glad for, at vi ikke snakkede med dig for en måned siden. For der er sket så meget på AI. Der er nemlig sket rigtig meget. Så det emne blev jo mere og mere aktuelt. Ja, skal vi bare sige det på den måde. Det gør det. Og vi har også bestyrelsesmøde i morgen, hvor vi skal snakke om, hvad der sker med hele mytos og alt det der. Ja. Det er jo balance, det der med ikke at skræmme, men være transparent omkring hastigheden, især hastigheden. Hvad sker der? Hvordan agerer man med den hastighed, det her det ruller på? Ja, og hvad er nyt, og hvad er noget, man egentlig måske bare skulle have styr på i starten for mange år siden, eller i forvejen, eller hvad man skal sige. Og det tror jeg virkelig, man har en opgave i ledelsen og i bestyrelsen. Og sætte sig ned og så sige, det er nok på tide, at man får ryddet lidt op og simplificeret sin forretning. Fordi det kompleksitet øger ikke hastigheden. Og det har vi brug for nu. Ja. Det er spændende. Det er interessant perspektiv, det der med kompleksiteten begrænser hastigheden. Jamen det gør det. Ja, det gør det. Jo flere systemer du har, du skal patche, jo flere systemer du skal holde ved lige. Komplekse forretninger, integrationer. Systemer, ja. Jo, og så har du jo det problem, nogle af de her gamle systemer, at der er jo ingen, der kender noget til mere. Mm. De folk, der har bygget det, og de er væk. Ja, og dem er der jo stadigvæk en lille del stykker af systemerne. De er der. Ja. De skal komme hen med. Ja. Og legacy-systemer har jo også bare fået, synes jeg, en helt anden betydning efter inden for den sidste måned, med hvor hurtigt det kan gå med at bange nye sårbarheder på baggrund af AI, når vi snakker mythos og så videre, og hvor hurtigt du skal forholde dig til. Altså det hedder indkapsling. Ja. Det hedder simpelthen indkapsling på de der systemer, fordi de må ikke have kontakt med noget som helst. Nej. For det er simpelthen for risikofyldt. Men det er jo det, vi snakker om i dag. Det er det. Super spændende. Super spændende. Skal vi ikke lige starte med dig selv, Pernille? Nu har du præsenteret dig selv, så starter vi med dig selv. Men dig selv, og jeg ved, du og jeg har haft nogle dialoger, en hel del dialoger omkring sikkerhed igennem tiden, og vi skal ikke lige dykke ned i dem, men sådan overordnet.
Hvad er det, du går op i, når du tænker sikkerhed? For du er CIO og interim CIO nu her, så du har mange andre ting på paletten end sikkerhed. Så hvordan hænger det sammen for dig? Altså, først og fremmest skal man have en god CISO, Ja. og han skal være tæt på. Ja. Og det skal være en forretningsorienteret CISO, ja, som man kan tage med ind i bestyrelseslokalet. Man kan have de her gode dialoger omkring, hvordan er det, man får lavet den gode plan. Ja. Og får forklaret det på en måde, så ledelsen forstår det, fordi det koster penge her. Yep. Det kræver funding. Og det ser min rolle meget i forhold til at kunne være den, der skaffer de penge, der skal til. Og så en CISO, der hjælper med at få det implementeret sammen med infrastrukturchefen. Fordi det er jo meget infrastruktur, noget af det her, det er ret på. Så og så tror jeg også, at jeg har brugt en del energi på beredskabsplaner, eller i hvert fald ikke nødvendigvis kun IT's, men at få mine kollegaer i de enkelte forretningsenheder til at forstå, at det er deres ansvar. Og det hvordan kører du forretningen videre, når der lige videre, når noget går ned, ja. og det kan næsten ikke undgås. Nej. Nu da vi var ved ECHO, havde vi jo en stor flodbølge i Thailand, ja. Og det havde intet med IT at gøre, men det viste jo bare, at der skal man altså have styr på at få de der ting op at køre. Det tog jo, vi var jo i krigsberedskab 3 måneder eller sådan noget, inden vi havde fået det der op at køre. Jeg arbejdede på den sag personligt i 2 år, kan jeg sige, så det var lidt af... Så det lærer man jo rigtig meget af, og det lærte i hvert fald mig, at det er vigtigt, at man har en virksomhed, der kan rykke sammen ved bussen. Ja. Og det kunne vi, da vi var ved ECHO. Ja, absolut. Det var en fed kultur. Ja. Der er selvfølgelig også sket meget med ECHO, apropos verden udvikler sig, men på det tidspunkt var der rykkede alle sammen. Ja, men det oplever jeg faktisk, at de fleste gør, når sådan noget skal. Jeg har prøvet lidt forskellige virksomheder, der har haft lidt uheld undervejs og sådan noget, og lige præcis det der med at rykke sammen, det er en kæmpe fordel. Og der kan man have en fordel, når man er en mindre virksomhed. Også eller en virksomhed, hvor man måske er meget duers, er også en fordel. Ja, det er det. Fordi jeg har arbejdet i en del virksomheder, hvor der er måske flere duers, end der er akademikere. Men de får der altså også til at ske, fordi der kommer en kommando, så rykker folk i den retning. Så står de ikke og siger, hvorfor. Nej, viljen til at rykke i en fælles retning, den er der bare. Den er der bare med det samme. Så jeg tror også, der er noget med kultur, man skal måske kigge lidt på. Ja. Men det er en helt anden snak i forhold til beredskabsplaner og risikovurdering. Ja. Cool. Ja. Så beredskab og cybersikkerhed, og så sker der bare noget helt nyt. Så lad os lige bare dykke over i det her AI. Det her AI, det lyder som om man rigtig, rigtig gammel og ikke ved, hvad det er. Men altså, vi har jo snakket om det inden, og alle snakker om det hele tiden. Det bliver bare mere og mere konkret nu, ikke? Jo, AI, men det er også mange ting her. Altså, det er jo er det automation, vi snakker, eller præcis. Er det LLM's? Hvad er det for noget, vi snakker om? Ja. Nu er jeg meget... altså for mig har det jo også været en læringskurve at lære at arbejde med tools. Og det har kastet mig ret meget over, og jeg er stor fan af alle de værktøjer, der hjælper min egen produktivitet. Ja. Altså, om det er ChatGPT, Claude, Copilot, whatever. Men hele det der med, jeg sparer så meget hver dag ved at bruge det. Ja. Og jeg har trænet mine egne agenter, og det er jo ikke agentiske agenter, men de kender en hel masse til hvad jeg går og laver. Så om det er mødeoplæg, om det er CV-læsning, scoring, alt muligt. Det er fedt. Men der, hvor jeg synes, vi skal prøve at diskutere, det er egentlig den anden rejse, der kommer nu, med selvagerende og autonome agenter. Ja. Men jeg tror, det er vigtigt for ledere selv at forstå den almindelige, eller altså den, hvor produktiviteten øges selv. Fordi hvis du har en forståelse for det, så har du meget, meget større forståelse for, hvad sker der, når du nu sætter autonome agenter i gang, som selv kan handle, som selv kan arbejde i et netværk af agenter, og tage beslutninger. Og nu der er vi i en helt anden ballgame, og det er der, hvor jeg ser udfordringen med sikkerhed. Ja.
Fordi hvem er det, der er ansvarlig, hvis noget går galt? Ja, præcis. Er det udvikleren? Er det modellen? Er det organisationen? Ja. Er det chefen? Hvem er det, der er ansvarlig for den agent? Fordi det er jo nærmest en lille person, der Ja, sidder og arbejder. hvordan styrer du de afgrænsninger, der må være? Ja, og nu har vi en super spændende case her ved DLG, hvor vi er ved at kigge på med kundecentret. Hvordan understøtter man, hvordan fronter man egentlig kundecentret med AI-understøttelse, lige fra mails, chatbots, telefonen. Men lige nu kigger man selvfølgelig meget med det der, man bygger det her op, og så har man human in the loop, som tjekker, om den nu spænder et eller andet op, eller om den beslutter de rigtige ting, og du kan sætte de her gates op. Men nu ved vi jo alle sammen, når man begynder at skalere, så bliver du måske mere human on top, in the loop. Ja. Og hvad sker der så, hvis den her tager en forkert beslutning? Fordi den kan jo påvirke kundedialogen, den kan jo begynde at rådgive forkert, vejlede forkert. Og problemet, hvis den først en gang begynder at tænke forkert, så kan det jo skalere helt vildt hurtigt op. Ja, lige præcis. Så du har ikke nogen, du skal i hvert fald sikre dig. Du skal have nogle hooks ind i det der, hvordan du styrer det. Ja, præcis. Så for mig... Du skal validere, at den sandhed, den kommer med. Du skal både monitorere og validere, og du skal have nogle tools ind og tjekke det der af, som kan give nogle advarsler op imod, så den ikke begynder at gå helt i bias mode. Og det er jo multiple agenter, det er jo ikke kun én. Det kan jo trods alt kun... Jeg begynder at lege med det selv, og super forsigtig, fordi at så connecter du den agent med den agent og den agent, og så... Ja, fordi de arbejder jo typisk med en opgave i gang med. Ja, lige præcis. Så hvordan så skal du binde sammen. Der. Ja, præcis. Orkestrere, tror jeg. Ja, lige præcis. Ja. Så det er... Det synes jeg er super spændende, at det der med, at man går fra, i hvert fald den måde jeg selv bruger det på, at den understøtter mig, til at den nu kan træffe beslutningerne. Så når du taler AI, så er det den dimension af AI? Fordi, som du sagde før, det kan jo betyde mange ting, ikke? Eller der ligger der noget andet i det også? Nej, jeg lige nu fokuserer på de her agentriske eller autonome, eller hvad du nu vil kalde dem, agenter, som kan begynde at lave ting og automatisere ikke kun enkelttask, men hele processen. Altså, i det her tilfælde er det jo faktisk hele kunderejsen, der bliver så understøttet af forskellige agenter, som arbejder sammen. Hvor langt umiddelbart, nu er du jo selvfølgelig en virksomhed i dag, men har du nogen idé om, hvor langt virksomheden er i arbejdet med at få det integreret og komme i gang med? Jamen, du har jo leverandører, der kommer egentlig med noget out of the box, som du så egentlig kan hoppe på. Ja. Du kan selvfølgelig også vurdere, om du vil bygge noget selv. Jeg tror ikke, man skal bygge noget selv. Jeg tror, det går alt for hurtigt, men du skal jo træne de forskellige agenter til at gøre den udgave, eller lave de udgaver, du nu ønsker. Og det tror jeg, der er masser, der er i gang med. Det tror jeg, der er masser af gang med. Så det gode spørgsmål er jo sikkerheden i forhold til? Det er mere, at man har gennemtænkt sikkerheden i det, fordi jeg tror også, sikkerhed er noget, vi skal tænke anderledes. Det er ikke bare noget, hvor man kommer med en business case, og så har man sikkerhedsteamen til lige at tjekke af. Nej. Eller der kommer nyt software, så går sikkerhedsteamen ind og tjekker af. De laver en lille governance-dokumentation, og så har de lige en audit en gang. Altså jeg tror simpelthen, man bliver nødt til at tænke... Jamen undskyld, vi sidder og griner, fordi de dage, de er bare forbi. Jeg tror simpelthen, at sikkerhed skal tænkes ind i hver step. Yes. Og det vil så sige, at alle de mennesker, der nu er med i det, der skal have en klar træning, fornemmelse af, hvad er sikkerhed for noget. Om det er en udvikler, om det er en leder. Ja. De skal forstå, hvad er sikkerhed for noget, IT-sikkerhed. Og hvad er det for en governance, du sætter rundt om det. Fordi jeg har også et fantastisk governance-struktur, og veldokumenteret og virkelig super. Men
hvis governance ikke kan følge med i det tempo, der ruller nu, så hjælper det ingenting. Så Pernille, 2 spørgsmål i ret til dig i den sammenhæng. Hvad er den fremtidige gode governance, og du bestemmer selv, hvor lang fremtid du tænker ud i. Hvad er fremtidens gode governance på Autonome AI setups, og hvordan kommer man derhen? Ja, altså nu vil jeg være fræk at sige, det er jo ikke, problemet er ikke teknologien. Nej. Og det er måske mere af vores illusion, Ja. om at vi er i kontrol. Ja. Ja. Altså jeg tror, governance bliver nødt til at blive tænkt i, at det ikke er et system, men det er samspillet af flere systemer. Så hvordan sætter du governance op i hele det her flow? Og der kommer jo også tooling, der kan hjælpe dig med noget af det, men jeg tror, der er rigtig meget, der er et rigtig stort kompetencegab ved os som mennesker og brugere og udviklere. Og, altså, vi skal løftes op til at forstå, hvad er det her det egentlig betyder, når du sidder og laver noget i et, og det flyder videre. I gamle, altså, nu tænker vi jo data, og der skal være god data governance, og der skal stepsene og god integration, og hvad sker der, når noget går ned, hvad skal du? Men her der skal du jo også tænke, hvad sker der, hvis noget af det her får taget en forkert beslutning? Ja. Det er jo ikke, hvordan overvåger du beslutninger? Det er jo ikke et datanedbrud, eller et dataleak, eller en GDPR-problem. Når de her de begynder at tage selvstændige beslutninger, hvordan overvåger du det? Hvordan tilsikrer du sikkerhedsmæssigt også, at det er ok? Altså, vi har jo EU-akt, vi har jo GDPR, vi har jo etik, vi har jo en masse ting, vi skal overholde. Eller man kan også bare god jysk, men man skal jo være en fornuftig virksomhed, der behandler kunderne ordentligt. Præcis. Så hvordan tilsikrer du, at du ikke får noget ind der, som ødelægger dit brand, dit image, din forretning? Jamen, så står jeg med et nyt spørgsmål, Pernille. Og det er jo, fordi hvis du tænker data governance, og nu forsimpler jeg det jo helt vildt, fordi det er et end easy. Men du har muligheden for, hvis du tænker enkelte agenter, enkelte miljøer, og så indramme dine data. Det har du mulighed for at gøre. Ja. Men når du begynder at sætte Autonome agent clusters, eller hvad man nu kommer til at kalde sådan noget, sammen, og ligesom du har en API-tankegang, det vil sige, hvordan interagerer det med ting udefra. Hvis du køber noget, som skal træne, hvordan er det så afgrænset, og hvordan kan du være sikker på det, versus den sikkerhed, der er omkring, at du får den rigtige sandhed, du får den rigtige beslutning, eller du kan tage en forkert beslutning, fordi du forlader dig for meget på nogen et eller andet, som ikke har de samme grænser, som vi har. Jeg har ikke svar, så derfor tillader jeg mig lige at stille spørgsmål. Jeg kom sådan, min hjerne den fes lige ud i tidsspringninger. Du spurgte mig, hvad man skulle kalde det. Ja. Og så tænkte jeg, det er jo lidt ligesom et orkester. Ja. Hvor alle de her små agenter, det er de forskellige musikere, der spiller. Ja. Så hvem er det, der er dirigenten med taktstokken, der får alle de der til at arbejde godt sammen? Det er super godt. Sådan at musikken den kommer til at være fantastisk, og der ikke kommer de der vislyde. Og hvor er det så sikkerhed spiller ind i den dirigentstok? Jeg tror, det er super spændende. Jeg har ikke noget super godt svar andet. Jeg tror, man er nødt til at tænke anderledes end klassisk dokumentation, eller klassisk, om det er data governance, der har du jo noget, der kan du sådan noget pure view, noget Unity Catalog, eller hvad vil jeg, for at tjekke nogle, og det tror jeg også, man vil komme til her, man vil se nogle tools, som monitorerer og agerer, hvis der sker noget mærkeligt. Altså hvis den her agent begynder at opføre sig på en uden for de guardrails, du har sat op. Ja. Og så hvis man spørger, hvem har de svar, så tror jeg personligt ikke, at der er nogen, der har de svar endnu. Jeg tror, at det er noget, vi vil finde ud af. Yeah. Jeg har ikke hørt om nogen, der tilnærmelsesvis tør påstå, at de har svarene, men man stiller spørgsmålene. Så spørgsmålet er også, at den gamle governance
helt død? Skal vi glemme den og begynde at bygge noget nyt, eller skal vi arbejde ekstremt meget hurtigere med den? Hvilke dynamikker skal vi skabe for, at det stadigvæk kan holde stik, det vi gør i dag? Jeg tror, vi bliver nødt til at arbejde med transparens. Ja. Og observans. Altså, hvad er det, den enkelte del gør? Ja. Så det der med at logge og reviewe enkelte steps, og det kontinuerligt. Det tror jeg er mere vejen frem end dokumentation og audits, eller hvad man nu gør i tidligere tid. Jeg tror, det bliver stepvis hele tiden monitorering af, så man kan få nogle flag op, når der er noget, som ikke, som den AI, den gør forkert. Altså, og det er både i realtid, og det er efterfølgende. Altså, vi bliver nødt til at sådan, vi hele tiden lærer af, især når man træner den, at man får den lært op, og så har man efterfølgende nogle noget logning og tracing af de beslutninger, den tager, så vi kan evaluere kvaliteten løbende. Altså, jeg tror, det er sådan noget, vi skal ind i. Men det er jo ikke sådan, de mest regulerede virksomheder, det er lidt, altså helt reguleret i hvert fald som finans, ikke? Det giver jo også en enormt stor udfordring i forhold til altså hele tendensen til at regulere sig ud af ting, ikke? Fordi regulering kan jo ikke rigtig følge med det tempo, tænker jeg. Det må bare gøre det endnu vanskeligere i de jamen det tror jeg også. Vi kommer til at udfordre den tendens til bare at regulere, ikke? Jo, men det er vel også det, der er helt diskussion, når man snakker USA konkurrencedygtighed versus EU, ikke? Hvor vi jo prøver at regulere os ud af det, og det gør jo bare, at vi er langsommere. Så jeg tror, der er et eller andet give and take der, man skal have kigget på, men så længe du kan prøve at lave det her og eksperimentere i mere laboratoriemode og lære, for eksempel nu den her kunderejse, der skulle vi nok øve os lidt på interne kunder først, inden vi åbner op for eksterne kunder. Som et eksempel på, hvor du kan prøve at minimere din risk en lille smule, ikke? Mens du lærer at få sat det her op og lære de her agenter korrekt op. Og så måske få dem specificeret, så de laver måske kun én task. Altså, og ikke multiple. Altså, så du kan bedre se, hvad er det for en, der gik galt, hvis der var en, der gik galt. Så du kan trace hele det her beslutningstræk. Altså, jeg tror, man virkelig skal passe på ikke at få bygget noget op, man ikke har transparens omkring. Så tror jeg, man mister kontrollen med det. Det tror jeg. Små steps. Ikke et stort monolit. Men det hurtigste. Jeg bider mærke i, at vi omtaler det som den. Det er jo lidt tankevækkende. Den der for sin noget, et eller andet. Jarvis, et eller andet, vi ikke kan styre. Hvis jeg lige tæller væk fra den, og så ind på os, så er der jo der er mange beslutningstagere omkring det der, ikke? Men der er bestyrelsen, som skal forholde sig til det her på en helt ny måde. Ja. Og der er også CISO'en, som skal forholde sig til det her på en helt ny måde. Og alle de andre. Og alle de andre. Jamen, det er jo der om ikke en to kernefolk, for det er jo dem, der bliver, dem, der bliver slået i hovedet, hvis ikke det fungerer. Yes. Ja. Så hvis du som bestyrelse i dag måske ikke engang er så færdig til at have helt styr på cybersikkerhed og skal til at forholde sig til det her nu, eller selvom du måske har en rimelig god risikostyring i din bestyrelse, hvordan spiller det her ind? Hvordan kan man overhovedet få chancen for at komme ind i gamet som bestyrelse, når det går så stærkt? Hvad skal man gøre? Ja, altså når jeg sådan tænker tilbage, de fleste de har jo fået en NIS2 træning og fået en forståelse for beredskabsplaner, og de har fået en forståelse for. Det tror jeg de fleste bestyrelsesmedlemmer har. Jeg tror også de fleste er blevet præsenteret for AI og som et værktøj, og er blevet præsenteret for nogle af de muligheder i forretningen, hvor de nu sidder henne, hvad det kan bruges til. Men de er ikke
de er ikke blevet præsenteret for, at det her det er faktisk en helt ny mulighed for at drive forretning på, og tage beslutninger på. Så det der med, at vi jo har bygget stabile systemer, beredskabsplaner, backup, men vi har jo ikke bygget det her til det, jeg kalder adaptive beslutningstagere, der lige pludselig kan tage beslutninger. Det har bestyrelsen jo ikke fået noget videre om. Det tror jeg simpelthen ikke på, at de forstår, fordi det er jo selv for os, der arbejder med det, at der er jo sket så meget på et halvt år. Ikke? Det er jo helt vildt. Så tænker du dermed, at der kan pålægges flere beslutninger, der måske er ukontrolleret i organisationen end tidligere, med, når vi siger adaptive beslutningstager? Kan du lige bruge det? Jamen det er jo fordi, at jeg ser de her agenter som sådan nogle små beslutningstager, der kan sidde og køre deres lille loop ind i en proces af steps selvfølgelig, som jo de beslutninger der, hvem risikostyrer dem? Altså hvad er det? Har man været inde for? Men du kan jo også lave nogle fantastiske forretningsmodeller, og du kan effektivisere din forretning, så det er jo ikke sådan noget, man skal være bange for. Man skal bare være vidende om, at når man går den vej, er der altså nogle ting, man skal have styr på, som jeg ikke tror, de har en forståelse for. Det tror jeg ikke. I hvert fald ikke de bestyrelser, jeg har siddet i. Der har man ikke diskuteret det her. Der har man været på NIS 2-niveau. Man har jo ikke været inde og diskutere, hvad er det, der sker, når vi automatiserer en kunderejse for eksempel. Den risiko, der kan være i nogle af de steps, som vi så bare skal bare styre det. Vi skal vide, hvad de her forskellige... Til et konkret niveau, ikke? Så det ikke er et eller andet, som ikke bare bliver med at tale om noget, der er forsigt. Og så skal man jo bare i gang, ligesom vi nu er i gang med her ved DLG, men det er jo en rejse. Det er en super modningsrejse. Spændende rejse. På mange punkter, også for IT-professionelle. Ja. Altså det er jo hele vejen rundt. Ja. Og hvad tænker du så med CISO? Jamen også med CISO'en. Jeg tror, at CISO'en og han eller hendes team, fordi det er jo ikke kun CISO'en, skal kaste sig over de værktøjer og lære, hvordan det virker, og bruge de muligheder, der er i, om du er så Copilot Pro, eller om det er, hvad du nu, for at selv forstå og lære, og være, jeg tror virkelig, man kan ikke bare, det er ikke PowerPoint det her. Man skal selv i gang med at prøve at lave noget af det her. Ja, du skal ind i kampen, ikke? Du skal ind i kampen. Ja, og du skal, altså hvis man tænker her er nogle frygtelige risici, så nu har man en klassisk begrænsende tankegang, og det har jeg lige sige så bestemt ikke. Jeg sige, men hvis nu lige maler det lidt sort, så afgrænser man, og så siger man, det duer ikke. Vi skal ikke implementere de her værktøjer, fordi det medfører nogle risici, vi kan overskue. Så er du by default bagud i kampen. Det er du. Ja. Har der andre betydninger for deres rolle, tænker du? Altså vil deres job ændre sig på nogen måde? Nu taler vi ikke bare om, at det automatiserer eller effektiviserer noget, men jeg tror, vi bevæger os jo fra at have fokus på infrastruktursikkerhed til at være meget mere over i, hvad er det forretningsmæssige risiko, der er i at have de her ansatte, som ikke har noget ansigt, men jo stadigvæk er bygget og arbejder for dig. Og nogle af dem er sikkert bygget af det, der man i gode gamle dage, eller man stadigvæk siger shadow IT. Så hvor er det CISO'en får kontrol over det der henne? Fordi lukker han bare af, og så siger no way, ingen cloud her i den her virksomhed. Ja, men kan han det? Så nej. Fordi der er jo gratis muligheder for at alligevel prøve nogle ting af det. Det er jo næsten umuligt at stoppe. Jeg tror, der er meget noget med kultur, awareness, træning. Ja. Få en forståelse ved dine forretningskollegaer omkring, hvad er go, not go. Ja. Så du er jo meget mere inde i en forretningsdiskussion, end du er i en teknisk diskussion. Og vel ændring i, hvad er det, man skal være i kontrol over, ikke? Altså hele den opfattelse af, hvad er... Du har i hvert fald flere kontaktpunkter, end du måske har i en traditionel CISO-rolle. Fordi
der er det jo meget IT, og det er nogle leverandører, og det er måske topledelsen. Her bliver du jo nødt til at være ude og få fat i alle de her kreative mellemledertyper eller specialister, som jo sidder med en forretningsudfordring, som i gamle dage ville de jo have siddet i en eller anden access database eller i et Excel-regneark og bygget et eller andet. Nu har de jo mulighed for at bygge alt muligt. Om det er med Lovable eller Claude, eller hvad de nu går i gang med. Og så begynder de, hvis de har en Copilot Pro, så kan de da begynde at lave agenter, og de kan lave alt muligt, som de kan dele på kryds og tværs, og så kører det der. Fuld skrue. Men som du siger, nu skal du ind og tale, eller ej, i noget bestyrelsesmøde i morgen allerede, ikke? Jeg har også talt her i går med præcis jo netop, som også, hvor det også, de bliver jo også netop bedt om at forholde sig til det her, som er noget for mig at se, men de er jo ikke, altså, man skal forholde sig til noget, som er lidt abstrakt, men hvad er konsekvenserne af det? Og der synes jeg også, at der er mange CISO'er, der kommer til at skulle have sådan lidt en anden tilgang til et perspektiv på at kunne forholde sig til noget, som de ikke har set før. Og det har man altså ikke et halvt år til at prøve at gå ind og overveje og tale med nogle andre og finde ud af, ikke? Der skal man spille med på, ikke? Ja, det skal man. Men jeg har ikke nogen, sådan en gylden, lige en trætjensraket for en CISO, de lige kan klatre op af. Fordi at jeg selv jo har brugt rigtig meget tid på at sætte mig ind i det her område. Og det tror jeg da kun, jeg har haft tid til, fordi jeg ikke har, jeg arbejder jo kun 4 dages uge her. Så jeg har en dag om ugen, jeg kan sætte mig ind i noget andet. Sådan. Fordi, det kræver tid det her. Ja, det gør det. Og hvis du bare kører i din humlehej, så er du jo et op ad drift. Så hvordan er det, du får tid som person, om det er en CISO eller om det er en leder, og sætte sig ind i det her, og få noget træning og få noget forståelse. Det kræver en prioritering. Og det gør det ved CISO'en også. Han skal jo prioritere og sætte sig ind i det her. Fordi, som sagt, det er dem, der også bliver bedt om at forholde sig til det. Ja, og jeg synes, det er super svært at forholde sig til noget, man ikke har nogen fornemmelse for. Ja. Og så mange andre heller ikke, at du kan bare spørge en i netværket, som har erfaring med det, vel? Det er svært, fordi der er ikke så mange, der har haft det. Ja, hånden på bogpladen på det. Men der er jo nogen, der arbejder med det. Ja. Det er der jo. Og det kan man jo også selv prøve. Men det går hurtigt. Det går rigtig stærkt, og jeg tænker også over, at med risiko for at skulle lyde som om, jeg skal skyde dem ned, for det vil jeg slet ikke. Det er typisk dig. Det er typisk mig bare at være så arrogant. Det er jo ikke gammel vin til nye flasker. Der er, og der synes jeg, vi har vores geopolitiske situationer, det går også rigtig stærkt osv. Så hvis du sidder som bestyrelse, så er du eksponeret over for nye risici i en grad, der hvor hastigheden af det stiger. Og det her er jo så bare en af dem. Så jeg tror, at det er meget, meget vigtigt, at du som bestyrelse og som CISO skal blive ultra konkret på, hvad det gør ved forretningen, og hvilke risici du kan acceptere, og hvad du skal gøre ved det i en hastighed, som bare stiger. Det tror jeg er rigtig vigtigt. Ja, det er jo så der, hvor om vi kan følge med. Om vores lille menneskelige hjerne kan kapere det. Ja. I alt det her. Ja. Så det er i hvert fald i min egen, det hedder fokus. Ja. For ellers tror jeg simpelthen, at man koger over, hvis man begynder at bekymre sig om alle mulige ting, Yes. og alt det, der kunne ske, og alle de der... Så jeg tror, det er virkelig noget, som CISO'en kan hjælpe med at sætte fokus på, hvor er det, Præcis. i dialog med selvfølgelig ledelsen, hvor er det her, det kan gøre ondt Og det er i det, jeg mener. den respektive virksomhed, fordi det vil være forskelligt. Ja, Det vil jo være forskelligt. Men man kan ikke tale om det, som det er noget magisk, der måske kommer til at ske, hvilket de overskuer, hvilken retning, så man er nødt til at konkretisere det ret hurtigt, uanset hvor detaljeret du så har magt at gå ned i det, eller ikke gøre, hvad det giver mening. Ja, og så være med på de cases, man nu vælger at implementere i respektive. Om det er automatisering i produktionen, hvor man sætter nogle agenter på, eller om det er nu her den her kunderejse eller kundeservice, eller hvad er det for nogle ting, hvor man går ind og så siger, her er der simpelthen forretningsmæssigt så stor en fordel,
ved at prøve at bruge de her autonome agenter til at lave nogle af de lidt mere trivielle opgaver, og så være med der og lære, altså som CISO, gå ind i det og se, hvad der foregår, og få den her gode erfaringsudveksling med de virksomheder, man nu har valgt som implementeringspartner. Ja, og så virkelig også lære og acceptere nogle risiko. Ja. Ja, jeg vil jo sige, at jeg er lidt nysgerrig. Men det er jo igen det der med, hvad jeg lige vil sige, growth mindset. Ja, det må du gerne på En det. CISO, der skal have growth mindset. Ja. Det er jo ikke normalt helt sådan. Jeg kender dig nu. Men jeg tror virkelig meget på nysgerrighed Det tror jeg også. og prøve at eksperimentere lidt i Ja. det her. Ja. Og så acceptere, at det ikke bliver perfekt. Men hvis vi kan prøve at opøve, at vi ligesom har den her løbende transparens i det, vi gør. Tilbage til ikke at lave for komplekse systemer med for meget legacy, Præcis. men prøve at skabe lidt renere verden, man lever i, så tror jeg, at CISO'en har en mulighed. Fordi ligegyldigt hvor meget compliance der er, så kan du have en massiv risiko alligevel. Jeg kommer til at tænke på, at det betyder virkelig, altså jeg har hørt nogen sige, at en af de vigtigste egenskaber hos en CISO, det er evnen til at sige nej og sige fra. Det mener jeg altså sige fra til noget, sådan, så man har tiden til at sætte sig ind i, hvad implikationerne er for det her. Ikke? Fordi det er jo så centralt og så vigtigt. Så det er så til ligesom at få, som du siger, ikke, nu arbejder du 4 dage om ugen, og du har 1 dag om ugen. Altså jeg kender ikke mange CISO'er, der vil kunne finde overskud i hverdagen til at begynde at sætte sig ned i det her, eller det område der. Så de skal jo kunne sige fra til noget, ikke? Eller placere noget nogle andre steder. Det er en god gammeldags prioritering. Det er jo det, der er, sådan er det jo med fokus. Fokus! Det er fokus. Og det kan, ja. Men det er ikke nemt, selvfølgelig er det ikke nemt. Men jeg tror, at CISO'en har en opgave i ikke bare at se sikkerhed som CISO'ens opgave, men som en ledelsesdisciplin. Ja. Og det er jo selvfølgelig, det er måske for nogen en ny opgave at gå ud og preache det her. Og få forklaret det, uden at være ham, der kommer og siger, ulven kommer. Men altså, prøv at indgå i det som en konstruktiv partner. I samarbejde med ledelsen. Ja, Yes. hvordan at vi får løftet det her. Fordi de fleste ledere vil jo super gerne lære noget mere om det her. De er jo også nysgerrige. Og de forstår godt, de har ansvaret for. Altså, Og de fleste ledere har jo også, det håber jeg da i hvert fald, benyttet sig af Copilot i deres, om ikke andet til at tage referater, eller til at optimere deres mødedag, eller et eller andet, så de har vel forhåbentlig fået en forståelse for, hvordan de kan bruge værktøjet til at øge deres egen effektivitet. Hvis ikke, nu man skal i gang i hvert fald. så er det i hvert fald nu, man skal se at komme i gang. Så kommer jeg gerne forbi og viser, hvad man kan gøre. Jeg har kørt nogle træninger her også for nogle af ledergrupperne, fordi nogle gange der skal de bare lige over en hurdle, hvor man egentlig sådan skal sætte sig ned og sige, prøv at se her, hvordan jeg arbejder med det, fordi så bliver det ikke så farligt. Men der er så god pointe i forhold til, altså også for sikkerhed og lægge op til, at der er den træning eller den forståelse. Ja, du skal have toppen med. Du skal have toppen med. Det er jo netop, at de ser muligheder i ting, ikke? Så er det måske en ny mulighed for at tale sammen med ledelsen og sige sådan i virksomheden, fordi at man, altså det her det er så procent. Og det er måske også en sjovere samtale end risk. Ja. Risk på at være en mega sjov samtale. Jeg synes, at du siger det til Per, der elsker risk. Jamen, risiko handler om at være nysgerrig og turde tage nogle chancer for at udnytte nogle muligheder. Det er da mega sjovt. Ja. Så apropos growth mindset, jeg synes faktisk, det er ret fint lige at dykke ned i den. Så hvordan skal altså growth mindset, som det der med at være nysgerrig, ture og være eksplorativ og og man siger, at risiko handler ikke så meget om at stoppe noget, men det er måske også at finde ud af, hvilken margen kan jeg operere inden for, og være okay. Og det er det, man udtrykker, i stedet for, nej, det er for farligt, og den her tolerance kan vi det har jeg prøvet for. Ja, ja, det virker ikke. Det virker ikke. Det går bare galt. Hvad skal man så gøre? Hvad skal CISO'en så gøre? Jamen, jeg tror meget på eksperimenter. Jeg tror meget på laboratoriet og
prøve det af i et sikkert rum, hvor man kan styre risiko, og så lære det, og så videre. Og så lade være med at bruge for meget tid på at tænke på alt muligt mærkeligt. Fokus. Prøv det nu af. Hvis du skal have nogle af de her chefer med, så må du have dem ind og lære dem, hvad de kan få ud af inden for egen produktivitet, og så stille og roligt få dem med over på, hvordan er det, man kan bruge de her agenter i forretningsprocesser. Vis det. Kom med, altså selvfølgelig sammen med resten af IT, demonstrere nogle af de her ting. Men også i det, så få sørget for at få den her sikkerhedsparaply med ind over det. Så du allerede, når du begynder at demo og lave de her ting, så tænker det her ind. Ligesom man gjorde ved DevSecOps. Så fail fast, det får bare en kraftig betydning nu. Nu er det så bare monitorering, transparens, flagging på de her guardrails. Hvordan får du sat det derop i beslutningskæden? Så du har styr på, hvem der gør hvad i det der lidt usynlige udførelseslag, når de agenter sidder og arbejder bagved maskinen. Og hvordan kommer man så i gang, hvis man har lyttet til os indtil videre, og stadigvæk sidder man en fornemmelse og stadigvæk der er meget af det uoverskueligt og så videre, og vi har et stort gap fra vores governance struktur eller beslutningskompetencer i dag til, at vi måske vil gå hen imod. Hvordan kommer vi i gang? Som CISO eller som forretning? Du bestemmer sig bare i Jamen, altså hvis man tager her, hvor jeg er nu, så er der jo altid champions rundt omkring, der bare starter. Så er det jo at prøve at få fat i nogle af dem, og sammen med dem prøve at arbejde med nogle eksempler på, hvordan man egentlig kan bruge det her, og så få det bragt ind i ledelsesrummet, sådan at lederne bliver opmærksom på, hvad der egentlig foregår. Måske demo noget, præsentere noget, men jeg synes ikke, man skal nødvendigvis trække McKinsey ind og køre en masse PowerPoints eller sådan noget. Jeg tror godt, man kan holde det i noget jordnært, fordi der er jo så mange værktøjer nu, som nogen af, jeg er 100% sikker på, at der er nogle af kollegaerne i alle virksomheder er gået i gang. Ja. Fordi de er startet derhjemme med ChatGPT, og så bringer de dem med ind i virksomheden. Og der er, man siger jo, produktivitetsforbedring er jo virkelig stor inden for IT, men også stor inden for finans. Så begynder man at kigge på nogle finansprocesserne. Det er jo i gamle dage, hvor der er RPA. Hvordan får du egentlig noget agenter ind i det regi, og egentlig laver nogle eksempler på det. Fordi hvis du får CFO'en over på din side, så er jeg sikker på, så skal det nok ske noget. Fordi han kan jo godt begynde at regne på knapperne, og så sige, okay, alt det tid, vi kan optimere ved, at der er nogle ting, der bliver kørt mere effektivt på alle de her manuelle processer. Få nogle af de her regneark væk. Så er du allerede på vej, og i den skal du så bare hele tiden huske din sikkerhedssnak. Hvordan styrer vi så det der? Ja, og husk sikkerhedssnak på det ting. Jeg går og prædiker rundt omkring, hvor nu starter dialogen mellem beslutningsrummet og CISO'en, eller sikkerhedsledelsen, og det er både ud af organisationen og også op i bestyrelsen. Og der har man begge et ansvar, og det, jeg tænker, det er bare tydeligere nu. Ja, få startet der. Hvis ikke man starter på og i talesæt det her, så få skabt et link fra beslutningsrummet ind i sikkerhedsledelsen. Eller den, og så komme i gang med det. Og så få nogle venner. Altså jeg er stor fortaler for, at man får nogle legekammerater. Ja. Så leger man med dem, og det om det er CFO'en, det er CIO'en, eller hvem det nu er, eller om det er salgschefen. Altså nogen, der har et konkret problem, og så prøver at prøve det af, og teste nogle ting af, og så lære noget af det. Nu er det jo også lidt mindre virksomheder, ikke? De store har jo alle sammen en eller anden AI-committee, eller de er begyndt. Men det er lidt mindre, hvordan er det, vi kommer i gang med det her. Så er der jo nysgerrige mennesker ikke, rundt omkring, fordi som du siger, nysgerrigheden, ikke? Der var jo altid de der medarbejdere, som man før i tiden måske synes selvfølgelig, de irriterende nysgerrige og kreative, ikke? Jeg tænkte, skal jeg så afspore alt, ikke? Men der skal man måske kigge lidt mere
Altså, Jo, altså jeg har jo prøvet at introducere bare nede i IT, bare sådan noget som altså wiping, og hvad kan du gøre inden for opbygning af prototyper og sådan noget. Altså alle de her ting, de her tools, der er kommet. Jeg har da selv været i gang med Lovable, som det første, jeg kastede mig over i. Og nu er der jo en masse af Claude, kan jo også lave nogle ting, alt muligt, hvor du egentlig relativt hurtigt kan bygge nogle løsninger op. Du er måske ikke sådan. Altså, der kan jeg jo godt mærke, der er jo ikke arkitekt. Der er nogle ting, man skal lige have tænkt igennem, inden man begynder at bygge nogle af de her løsninger, især hvis det skal være nogen, der skal være produktive. Men det er sjovt at prøve at lave de her, når man nu ikke selv er udvikler. Jeg er ikke udvikler af baggrund, så man får jo lige pludselig nogle muligheder for at eksperimentere. Men nu er vi så lidt over i noget andet end sikkerhed, fordi dem skal man nok ikke, der har man i hvert fald nødvendigvis ikke tænkt sikkerhed ind, når man laver dem. Nej, men du siger det jo selv, at hvis man har nogle legekammerater, så kan de legekammerater også blive til sponsorer og være med til at bære dialog med ind i resten af forretningen eller resten af virksomheden. Hvad er det, der virker, og hvad virker ikke sikkerhedsmæssigt. Det er, synes jeg, super god idé. I stedet for at tænke det hele igennem på én gang, så få prøvet nogle ting af også sammen med dem, der gerne vil. Være nysgerrig og udvikle, og så finde ud af, hvor galt gik det rent faktisk, eller hvor godt blev det rent. Ja, så der er jo rigtig mange leverandører, der gerne vil hjælpe med at lave noget af det der. Og dem synes jeg da bare, man skal invitere ind i rummet og lære lidt af. Og så længe man bare har sin sunde fornuft i, at det man nu laver, det skal også vedligeholdes. Altså en agent skal også fodres og shine en gang imellem. Det er jo ikke en, der kører uendeligt selv. Sådan er det jo ikke med AI, det er vedligehold. Og hvem er det, der tager sig af den medarbejder der? Nu har jeg kaldt den igen. Ja, det går. Jeg har svært ved at sige han eller hun. Ej, det forstår jeg godt. Det vil jeg også. På sådan en agent der, men det kan være, at vi skal give agenten et navn. Ja. Som, nu afslører min... Nu vil jeg ikke kalde det bytte for marketing, men... Nej, den er taget. Den er taget, ja. Og Jarvis er også taget. Ja. Skal vi, inden vi runder af, skal vi lige forbi Claudes nye initiativer, og hvad der er sket på den sidste måned og så videre. Det kan vi godt. Og hvad betyder det så? Fordi det er jo... det er jo fylder sårbarhedsstyring på steroider. Og hvor meget nyt, og hvor meget er gammelt, men går sindssygt meget hurtigere. Og hvor meget marketing. Ja, men der er rigtig meget hype. Det skal jeg jo sige, men der er noget om det. Ikke? Jo, men det er fordi, de konkurrerer også lidt mod hinanden, ikke? Og det synes jeg selv også er fair nok. Men hvis vi nu bare siger, at ligegyldigt hvad, så er der tempo på. Jeps. Og det kommer nok ikke til at... Altså når man kigger på... Nu har vi sådan en præsentation til i morgen der, hvor vi kigger på, hvor intelligente de var. Ja. Og det er jo en total hockeystick, der kører op, ikke? Der er bare ikke årstal på den der mere, det måneder. Vi kommer i hvert fald til at kigge på, hvordan er det, vi sætter vores system og respons op til at være noget hurtigere, end det vi har gjort tidligere. Fordi vi har jo alle procestrin, men vi er jo vant til eksempel at have et servicevindue en gang om måneden. Ja. Lørdag klokken 22 til søndag klokken 7, eller sådan noget, du ved. Ja, først Tuesday, det er bygons lige pludselig. Og hvis vi skal over i et modus, hvor vi faktisk skal kunne patche hver dag, hvad gør vi på det? Fordi det er jo ikke kun en IT-udfordring, det er jo en forretningsudfordring. Og hvordan sætter vi systemerne, får vi det her sat sammen, så at vi faktisk evner, der hvor det er kritisk selvfølgelig, at kunne gøre det hurtigere, end vi kan i dag. Der skal vi lige tænke boks. Men altså, man kan så sige, fordelen ved det er, at man kan jo tjekke sine sårbarheder selv. Og så kan man jo gøre noget ved det. Ja. Man behøver ikke at vente på, at der er nogen, der banker på døren. Jo. Altså, det kunne man jo også. Man kan jo bruge værktøjet til selv at tjekke. Præcis. Ja. Og så gøre noget ved det. Ja. Og det har man jo også kunnet før. Nu går det bare hurtigere. Det går bare hurtigere. Ja.
Og de ting, man skal, det er jo, der er jo ikke noget, der er ikke så meget, altså for mig er ikke så meget nyt i, hvad du skal. Du skal bare tage beslutninger og blive konkret meget, meget hurtigt. Jo, og så tror jeg, at Patch Tuesday, det er noget, vi snakker om i datid om et år. Eller et eller andet. Hvis du får så mange nye sårbarheder hele tiden, så kan du ikke vente på det der vindue en gang om måneden, hvor hurtigt skal du nedbringe. Det er kontinuerligt. Og du har set i starten, indkapsling. Jamen, du ved jo selv, hvor lang tid det tager at patche et SAP-system. Ja. Det skal testes, og det er forretningsforløb. Så du skal jo i gang med at lave automatisering af test og sådan, alt sådan nogle ting, hvis ikke du har det i forvejen. Og det har man måske ikke på gamle SAP-systemer. Så hvad gør man lige der? Og der er jo tit nogle af de ting, jamen vi er på vej til HANA, det gør vi om et års tid, så vi har ikke rigtig givet at gøre noget ved det gamle. Hvad gør du så? Altså nu er det bare lige SAP, jeg tænker på, men der er jo rigtig mange andre værktøjer, hvor man måske har noget liggende, så man tænker, at det skal lukkes alligevel. Vi er på vej ud af Citrix, vi er på vej ud af, men vi er der jo stadigvæk. Præcis. Så hvad sker der, når der kommer en sårbarhed i Citrix eller i Fortinet, eller hvad det er? Altså der og det tror jeg bestemt også, der vil leverandøren jo reagere lynhurtigt. Ja. Men kan vi så reagere lige så hurtigt? Ja. Hvad skal der til? Ja. Eller bliver det sådan noget med, at de bare gennemtvinger, ligesom på din telefon. Ja. Nu skal du opgradere, og der kommer en ny okay, ikke det nu. iOS. Okay, nu er det nu. Ja. Fordi så skal du jo også ind i, altså det vil jeg da skyde på, der kommer med SaaS-produkter, og de kommer bare, de kører bare igennem. Det tror jeg også. Det tror man også. Jeg vil forvente et eller andet sted. Ja, de trykker bare den der, og det skal du bare gå. Jeg ved da, men i dag der siger de, at du har 6 uger eller sådan noget. Det kører måske også ned til, nu har du 2 timer. Præcis. Hvad gør du så? Ja. Eller tager du risikoen, at det nok virker selv efter? Kan du få lov til at tage en risiko? Ja. Eller bliver du bare en forrest? Og det tror jeg... Altså vi har lige haft et incident nede i vores tyske, hvor det også var det var en patching, hvor det kom ind. Alt så fint ud, men lige pludselig så virkede deres mobilløsning ikke længere, fordi den var så ramt. Altså du ikke. Og det skal man selvfølgelig det er jo bare en traditionel patchning, men det vil der jo komme mere og mere af, hvis du skal være hurtigere, og du ikke får testet det hele vejen rundt. Og det er det var en leverandør. Altså det, jeg tror, det bliver en spændende tid. Jeg tror også, fordi at hvis du selv de store leverandører, de også i EU, der ønsker vi også at være efter dem, og det ansvar, de har osv. Så jeg tænker også med hensyn til, at har du overhovedet muligheden for at fravælge at få den her patch, eller blive lukket af på den her sårbarhed, fordi at ansvaret, det måske peger på leverandøren mere, end det peger på dig, fordi det går så stærkt. At leverandøren skal sørge for, at du er hærdet. Ja. At dit miljø er hærdet. Det kan vi tænke lidt over. Ja, men det tror jeg faktisk, du har en pointe. Ja. Måske ikke i morgen, men så skal man heller ikke sige om et år. Det er godt stærkt. Ja. Yes. Hvad siger tidsstyringen derovre? Jamen, den siger, at du skal til at runde sig. Men det er en spændende snak, og vi kan blive ved. Ja. Vi kan tage den over med dig lov igen. Som vi siger, hvor vi så sidder og taler om. Ja. Vi plejer at spørge til sidst, er der et råd, du vil give til, jeg har måske spurgt dig mange gange, er der et eller andet råd, du vil give her på falderæbet til bestyrelsen, eller til virksomheden, eller til CISO'en? Altså i forhold til autonome agenter og sikkerhedsniveauet i forhold til det, jamen der er ingen vej tilbage. Så man kan lige så godt kridte skoene og sætte sig ind i det og øge sine egne kompetencer i firmaet inden for det her. Fordi hvis ikke du gør det, så tror jeg simpelthen, du mister en konkurrencefordel. Fordi alle de andre, de kommer til at gøre det. Så du bliver for langsom. Så mit råd vil være, kom i gang med at finde ud af det. Brug det. Men tænk sikkerhed ind i det. Altså helt andet her transparens, monitorering, guardrails.
Men Yes. jeg synes, det er fedt. For Det de er fleste mega spændende. SISO'en. Bare kom i gang. Ja. Super spændende rejse. Mm. Der er lidt at lave. Men så er der jo noget for os andre også at lave. Jo. Ja. Ikke? Yes, jeg får lov til at runde af, så jeg vil sige tak til jer, der lytter med, for at I lytter med til onsdagstanker til podcasten. Og så tak til Pernille. Først og fremmest for, at vi må komme på besøg her i Fredericia i den her fantastiske bygning. I kan ikke se det på kameraet, men vi sidder og kigger over Lillebælt. Det er dejligt. Bedste udsigt, vi har haft nogensinde Når til vi nu skal optagelse. sidde indenfor. Podcast, ja. Det her Ja, gode vejr, tak der er for der. DLG, vi måtte låne lokale. Ja. Og så tak, fordi du har delt dine tanker omkring det her emne, synes jeg, på en måde, som ikke er skræmmende, men mere inspirerende og mere sådan betryggende i forhold til bare at komme i gang. Det er sjovt, i stedet for, hvad kommer der til at ske, men den her tilgang til, kaste ud i det, det er sjovt, det er kommet forbi. Så tak for den tilgang til den. Den håber jeg, der er mange, der vil blive inspireret af. Så kan man sige, det er en samtale, der uden tvivl peger på, at vi er midt i et grundlæggende skifte fra sikkerhed som beskyttelse til sikkerhed som styring af beslutninger i en verden, hvor teknologien måske lige pludselig træffer beslutninger selv. Hvad der ligger i det? Der er ikke nogen svar, vi har fundet. Vi har fået en masse spørgsmål og nye spørgsmål. Ja, og der tror jeg bare, at man skal ikke gå Orson Welles, Fahrenheit og alle de der science fiction bøger, hvor man bliver lidt bange. Der tror jeg simpelthen bare, at man skal prøve at tage de steps, man kan være med i. Og jeg er ret sikker på, at det er ikke sidste gang, det her emne det bliver taget op i vores podcast. Den bliver svær at undgå. Men det er da godt, at jeg var den første rækken på Tak for banen. starten på den lille. Ja. Ja, Tak kridtskolen, for det er at dagens kickstarte den her, men ja, tak for den. Tak fordi I lyttede med.